I vil aldrig slippe ud herfra. Jeg holder øje med dig, Hugos lille hjælper. Hjælp, Hugo! Hjælp! Hugo vil aldrig få Hugoline tilbage. Hun er min! Min! Hjælp, Hugo! Hjælp! Det er godt nok farligt, det her. Hallo? Er der nogen hjemme? Godt nok farligt, det her. Hallo? Er der nogen hjemme? Det er godt nok farligt, det her. Hallo? Er der nogen hjemme?